Nå, men det der var den rigtige fejl, så sindssygt. Long live the king. Ja. Okay. Prøver du bare ned. Ja. Jeg har ikke set det. Hvad var det? Goku, der var lige bag ved ham. Kom, you want some? You fucking want some? What the fuck? Det var en Goku. Han har bare siddet og på det 10 minutter. Den er der mine for. Ikke bare der er mine for dig. Ja, det kan jeg godt se. Nej! Jeg skubber mig ikke. Jeg gør mig selv derude. Prøv lige op og... What the fuck? Jeg kan ikke... Nå, der. Ja, hej. Nej, Niklas! Nej, Niklas! Han skubber. Han fucking skubber mig helt. Hvorfor han? Ej, hey. Er du klar? Skal du se, hvad jeg fandt med sådan... Hvad der vil give af? Jeg er lidt halvvid. Der er en dumper med mig. Ja, det var bare spændende musik for ham. Den der vej kan man ikke gå. Det skal jeg ikke, det der. Oh. Altså er det her tilbage til skibet så? Ja. Altså Niklas, står du bare der og piller læs eller hvad? Den for dig, bro. Jeg vil prøve at få den der til at lukke. Godt, du er en fighter, Fred. Var det dig, din nørd? Nej, jeg blev snakket om Goku tidligere. Okay. Fuck, det ser sjovt ud. Fuck, han er mad. Jeg sked i bukserne, mand. Det ser sjovt ud. Man, jeg var også bare sådan... Jeg kunne ikke komme ud, så jeg gik bare ind. Jeg kørte der popper hele tiden. Jeg tænkte, okay, jeg sniver bare rundt. Kan jeg bare ikke bevæge mig lidt. Hey, I'm Goku. Der er han. Det er heller ikke mig, igen. Like, fuck, han er aggressiv. Ja, jeg ved ikke, han ramte sig et træ, mand. Fuck dig, Yippie. What the... The fuck? Han kan bevæge sig hurtigt nu. Han kommer. I kommen. Hvorfor har han også en lomme? Hvorfor har han også en lommelygte? Luk der! Fuck, han var hurtigt til sidst. Ja, han skulle bare os. Sig de 8 cifre på det. Sig de 8 cifre på det kortkrammer, der så. Kør det. Stille op. Hvad fuck blev han taget af? Hvad fuck blev han taget af? Blev han skudt? Ja, han går. Fuck, hvor er det sjovt. Så ser jeg på det, Nikolaj. Så ser jeg på. Jeg skyndte mig bare langt døren, da han var inde, mand. Næste gang, så... Straight gas and cutting straight to the bricks. This shit ain't nothing to me, man. We smoking runts.
Shorty got a BBL, took that shit out because she couldn't. That pussy better stank, otherwise I don't want it. Det vi gør, det er, at vi lægger på lure. Ja, der er lige den. Ui! Nej. Hvorfor han blev til det? nej, ja. Der var en anden, der blev det. Oh shit! Så var vi skrevet. Hvor blev det? Jeg skal være der, din bøv. Nej, han er herovre. Han har skudt en eller anden fast i væggen. Okay. Var det en køjlet? Ja, selvfølgelig. What the fuck? Mathias? Hvad så? Ja, de andre, de er døde. Der var også en køjlet. De stikker. Come out, I dare you. No, what the fuck? Nu er det død. What the fuck? Hvad var det? Jeg går hen. Den kom bare spændende med. Det er jo Usain Bolt, der kom løbet efter dig. Holy fuck. Hvor nu? Ikke på sidste dag, det er lidt. Hvad er det der, dreng? Der er en eller anden monster her. Hvad? Dreng, det er hurtigt. Hvad fuck er det der? Hvad fuck er det der? What? Det er Hagrid. Hvad fuck er det? Det er Hagrid skræmmende. Er det en koldhed eller? Nej. Nej, det er sådan et eller andet specielt monster. Den prøver simpelthen at minde sig. Det er sindssygt. Den gør jo ikke noget. Det er sindssygt. Kan jeg vise dig, at den gør noget? Prøv at se her. Så løber du bare igennem den. Så han gør noget. Skal jeg vise dig det? Prøv at løbe igennem. Prøv at løbe igennem, så kan du se, hvad jeg mener. Det tør ikke at løbe igennem. Men er det sådan en, der ikke dræber dig, men den bare gør et eller andet, eller hvad? Den krammer dig. Nej, det skal jeg ikke have. Jeg skal ikke kramme den. Kom nu, pussy. Gør det. Jeg skal ud og finde loot. Fuck, larmer meget, den der. Jeg er klar fra noget til første. Ja. Men der er rettet stadig, kan den? Slap dig over i helvede. Mathias. The fuck? Facer. Den hopper lige op i luften. Ja. Den kommer nu, den er færdig. Ja, det kommer nu. Han ved ikke, hvad de gør. Hvor er det, kommer ud over? Skal vi lige... Der er mere skrammel heroppe. Du er da i hvert fald en mimic, fordi det er mig. Så hopper jeg direkte ud af sådan en sti der. Der er en hund. Det er ikke sjovt, det der.
Rum, jeg har mange looties, det ligger jeg vil bare ikke sætte. Jeg går ned og tager. Nej, ja, okay, der er hund og mimik derude. Hvad er det, der kommer der? Hvad er det for det? Skal jeg ikke... Jo, nej, vi flyver. Men jeg ved ikke, hvad Niklas dør af. Hvad mener du ikke? Hvorfor skal jeg advare mig, Dini? Jeg har fundet sådan en her. Jeg havde lige glemt den der. Okay, du skal ikke dykke med den der shotgun, desværre. Så kig her. Den kigger mod dig, den kan ikke... Jeg tror, at den vinkel herovre. Hvor er den Hagrid? Jeg har skrevet den. Woohoo! What the fuck? Jeg har også fundet sådan en her. Han er! What the fuck? Han dukkede bare op. Damn. Kan vi ikke løbe forbi ham? Ja! Og der er Vita-bænken. Hvorhen? Fuck! Den der. Skal vi bare komme udenfor? Det kan jeg godt, jeg har fundet. Nu får jeg det der, hvor der er et eller andet, der er efter mig. Ja. Lad os komme afsted. Bare her. Jeg fandt en V-dive engine. Venter lige på... Der er Jackpot! Der er Jackpot! Han er efter dig. Han er efter dig, Frederik. Hvad nu? Det skal jeg ikke, det der. Turret. Er I liv, begge to? Ja. Mathias er død, så gengæld. Han er lige kommet ind i spillet. Det var en lever os for op til det der turret.